Så Emil, du har været ude at spille på en ny anlagt kunstgræs. Ja. Hvordan var den at spille på i forhold til en traditionel kunstgræsplæne? Jamen, det skal jo være ærligt at sige, vi var jo lidt spændte, da vi gik her først i normale sko. Der kunne vi godt mærke, at den føltes lidt anderledes end andre kunstgræsbaner, at man kunne træde lidt mere ned i den. Ja. Men jeg synes egentlig, at når vi kom i gang og fik støvlerne på, så gled den egentlig rigtig fint. Og jeg også forestiller mig også, at den bliver endnu bedre, men man kan godt mærke, at der er lidt det der gradulat, det er forsvundet fra banen. Så en anderledes oplevelse, men alt i alt en god oplevelse. Vi skulle jo helst have haft en bane her nu, som er tættere på naturgræs. Hvordan er din følelse af det? Jamen, det er en god følelse. Ja. Jamen, det er der helt klart noget, der giver god samvittighed, alt efter det lovgivning, der også er kommet, kan jeg forstå. Så på den måde, så er det jo en ny virkelighed, vi må se ind i, og det tror jeg kun er godt. Og som det var i dag, så synes jeg ikke, det er noget, der gjorde kunstgræssen værre, så på den måde kun positivt.